Hej kære Minor, godt at se jer. Tak for alle hilsenerne i går på Minos 6 års fødselsdag. Jeg håber også, at du har fået over at kigge lidt på amino.dk/nyt, N-Y-T, som vores nye service, som vi stille og roligt kører i gang. Men det var egentlig det, jeg ville snakke om. Det var egentlig, der er mange, der undrer sig over, hvordan vi egentlig driver Amino. Forstå på den måde, hvordan gør vi egentlig i forhold til ballademager og ordensregler og alt muligt andet på Amino. Og specielt over de sidste dage har der været en person, der har været meget provokerende. Og mange af sammen, hvorfor fanden er han ikke bare blevet smidt ud med det samme, og så videre, så videre. Så jeg vil prøve at forklare lidt om filosofien bag, hvordan vi egentlig styrer med moderator og den slags. Se, Amino er og skal være et sted, hvor der er plads til næsten alle. Det er iværksættere, det kan være helt ned fra skoleelever, der gerne vil være iværksættere, til folk, der lige er startet, til folk, der har været iværksættere et stykke tid, til folk, der sidder i udlandet og har scoret kassen, der tænker jeg ikke på mig selv, der er mange andre, der har scoret meget mere end mig, til folk, der er et eller andet sted bare perifært interesseret i det. Der skal være plads til hele balladen, fordi at vi kan alle blive inspireret. Skoleeleven kan stille nogle spørgsmål, som inspirerer os, hvor man siger, det er sgu da egentlig rigtigt, hvorfor har jeg ikke tænkt på det? Mens den gavede iværksætter kan komme med nogle gode knep og tricks. Altså, der er noget for os alle. Den diversitet, for at bruge et fint ord, forskellighed kunne man også bruge meget bedre ord, faktisk, gør, at Amino er det, Amino er i dag. Så vi har nogle skæve eksistenser på Amino, og det, der er interessant, det er, at mange af dem, der starter på en meget dårlig fod på Amino, er faktisk nogle af dem, der er meget skattede medlemmer i dag. Det er sådan, så mange af dem, som er meget, meget nørdede, altså de er meget fagligt dygtige og meget intelligente, har svært ved at gebærde sig rent socialt, og det gør, at de der kan være forskellige måder, de gør det på. Den ene, det er det bare lidt kajtet. Den anden er, at de kan være meget aggressive. Og den tredje er, at de sådan lidt ala forestiller lidt en nørd, som hele sit liv er blevet drillet. Man er ikke glad for at blive drillet og tænke over, at man er så forskellig fra alle andre. Så det er ligesom den pige, der måske ikke er så køn, farver håret grønt og tænker, haha, når folk kigger efter mig på gaden, så er det ikke fordi, jeg er grim. Det er fordi, jeg har grønt hår, og jeg fravælger hele verden, derfor har jeg grønt hår. Sådan er det også lidt med nogle af dem, der kommer skævt ind på Amino. De render rundt og leger trolls. Troll, det er dem, der irriterer andre mennesker. Fordi så ved de, når de får en negativ reaktion, så er de selv valgt den. Det er lidt ligesom, det er bedre at dumpe sin kæreste, end at blive dumpet. Ikke? Så mange af dem, altså de utilpassede, vi ser på Amino, der kommer meget skævt ind på Amino, er faktisk folk, der er meget intelligente og har meget godt at sige, men som socialt er meget handicappede. Og derfor er jeg meget large over for dem. Derfor er moderaterne også rimelig large over for dem. Fordi vi ved, et eller andet sted ligger der som regel en ressource gennem din hver person. Selvfølgelig er der en grænse, og det blev der også lige for denne her person, som blev hældt ud her forleden, som, der kan være, du ikke aner, hvem jeg snakker om, så er det også ligegyldigt. Han fik en uges pause på Amino, fordi han blev for meget. Men må det ikke, han kommer tilbage som en god og stærk ressource. En anden årsag til, at vi ikke er særlig glade for at hælde folk ud, det er fordi, at nogle af dem, man hælder ud, nu har jeg 15 års erfaring i community, så hvis du tror, sociale medier er noget nyt, så skal du prøve at gå ind på UB-debat. Den er vel næsten 15 år gammel nu. Der er erfaring simpelthen. Hvis man sætter hårdt mod hårdt, så risikerer man, at personen simpelthen går i gang med at hærge debatten. Det kan være, at personen er skidegod teknisk, eller hyrer nogen, der er skidegod teknisk, til at gå ind og smadre hele skidtet. Jeg har prøvet på UB-debat at have problemer, eller UB-chatten var det faktisk, med nogle fyre. Og da vi hældte dem ud, så lagde de hele UB ned i 3 uger. I 3 uger, vi fandt aldrig ud af, hvem de var, og vi havde kriminalpolitiet hængende, og vi var ved at gå konkurs. Så jeg har meget, meget stor respekt for det med at smide andre mennesker ud. Både fordi, at de kan være meget spændende ressourcer, men også fordi, at det simpelthen potentielt kan være farligt for forretningen. Og det er sådan lidt irriterende. Så kan man sige, hvorfor er der ikke nogen mere faste regler på Amino for, hvad man må og hvad man ikke må?
Og det er der flere årsager til. For det første er jeg egentlig ikke særlig glad for faste regler. Jeg kan godt lide at have med voksne mennesker at gøre, der tager vare på deres egne ting og tænker sig om. Og det kan langt de fleste mennesker, og der synes jeg, at regler egentlig ikke hører særlig godt hjemme der til at skabe det miljø. Det er ligesom at sætte en stemning. Kender godt det der, når man kommer i svømmehallen, ikke? Så står der så bademesteren står og råber af dig, eller nede i fitnesscenter, hvor der står, ryd op efter dig, din mor arbejder her, ikke? Og så videre. Det er ikke med til, altså, der føler man, at man bliver behandlet som et barn, og når man bliver behandlet som barn, så begynder man at opføre sig som barn. Så jeg tror meget på, at strenge regler, som bliver håndhævet hårdt, er med til at sænke niveauet simpelthen, er med til at få folk til at opfatte sig som små børn. Og jeg er ikke interesseret i at have et community med små børn, så det er en af årsagerne til, at der egentlig ikke er så mange regler. Den anden er, at hvis man laver firkantede regler, hvad gør jeg så den dag, at en af Minus allerbedste brugere kommer ind og bryder ind i de der regler der? Så kan alle jo med ret sige, hov, sidste gang Ballade Peter overtrådte reglen, så smider du ham ud. Nu skal Jens, som godt nok er en skattemedlem, han skal jo altså også smides ud. Og så står jeg og har et kæmpe problem. Så enten kan jeg smide en af de mest ressourcestærke mennesker ud fra debatforummet, eller også kan jeg gå tilbage på mine principper, så er jeg totalt til krig. Så det er en af grundene til, at der egentlig ikke er nogen rigtige regler på Amino. Alt er en smule flydende. Det jeg prøver at få, det er en generel selvjustits. Noget af det, som du måske har opdaget, det er, at de her superbrugere, som har 4 i gennemsnit og lidt andre ting, og hvis du ikke ved, en superbruger er, så søg på efter superbruger på Amino, så finder du det. Jamen det er at få en hær af hjælpere, som kan holde styr på tingene. En af de funktioner, jeg lige har bestilt for eksempel, det er, hvis to superbrugere stemmer på, at den samme person skal ud, så ryger personen ud i 24 timer. Og det vil sige, at to mennesker, som jeg anser for at være meget kompetente og fornuftige, eller en moderator, lukker en bruger ude, fordi brugeren går amok på et tidspunkt, hvor jeg eller andre for eksempel sover, fordi jeg er i en anden tidszone. Jamen så hvis to af dem mener det, så ryger den person ud i 24 timer. Det er den slags metode, jeg er ved at implementere, sådan så der kommer meget større selvjustits. Og jeg tror også, de fleste brugere vil synes, det lyder sgu meget retfærdigt. Hvis to skattede og fornuftige mennesker mener, at den samme bruger har brug for en 24-timers tænkepause, så har den bruger sgu nok brug for det. Og hvis det en sjældent gang skulle gå galt, jo, så kommer brugerne altså ind efter 24 timer, og så har jeg en log, hvor jeg kan gå ind og se, hvem det er, der har gjort hvad. Og så kan det være, at der er et par superbrugere, der ikke er superbrugere længere. Så hele ideen er at få Amino til at blomstre som et sådan lidt ligesom en biotop, lidt ligesom et akvarie, der kan stå i sig selv. Der er så meget balance med sig selv, så algerne bliver spist af de fisk, der godt kan lide alger, og planterne optager næringen for de fisk, når de skider af i vandet osv., så man har nærmest et selvkørende system, sådan en lille ekosystem, kunne man også kalde det. Det er mit ypperste mål, og det er det, jeg arbejder efter. For jeg tror, det ender med at blive den mest behagelige form for community. Det er der, hvor forskelligheden kan trives. Hvor vi ser de skæve eksistenser, men hvor de skæve eksistenser også hele tiden bliver påmindet om, at ja, man kan godt være en skæv eksistens med en høj IQ, uden at rende rundt og råbe fisse, eller irritere brugere på anden vis. Og når du tænker over det, så prøv at kigge. Der er næsten 800.000 indlæg på Amino. Der bliver skrevet næsten 1.000 om dagen. Prøv for sjov skyld at tage de sidste. Du går ind på forsiden, og så kan du trykke på den der flere-knap der, og så kan du se alle indlæg i rækkefølge. Prøv at tage 50 indlæg, og så gå ind og se, hvor mange af dem, der er positivt hjælpende, og hvor mange af dem, der egentlig er negative. Så vil du opdage, at det måske er 2-3 indlæg ud af 100, altså 2-3%, der er negativ. Så prøv at gå over i en hvilken som helst anden debat, du kender, og tage de sidste 100, og så gå ind og kigge. Så vil du opdage, at det måske er 20-25-30%. Så jeg tror, vi har noget at være stolte af. Ha' det rigtig godt. Hej. God weekend.